Det her det er ret interessant. Jeg har sendt den her iPad her. Den har jeg sendt til Center for Cybersikkerhed i København, ikke? Den er så kommet retur her med en, der hedder Bente Sohn. Og den blev sendt, nu skal vi se. Den blev sendt her. Ikke? Og nu er den allerede kommet til retur fra PostNord. Og ingen følgebrev, og den er stadigvæk hacket. De har godt nok taget et brev, hvor der stod, hvad for nogle typer hacking, der var lavet, men der er ikke skrevet noget. Da jeg så forsøger at finde ud af, hvad er det lige, der foregår her, da jeg får det retur hacket, ikke? Der kan jeg så se her, hvis jeg siger, PostNord, det er sendt fra Føtex i Ribe, ikke? Og det er PostNord, der udleverer igen, ikke? Bente Sohn, det kunne være for eksempel Ole Sohn, men han sidder ikke længere i regeringen. Jeg ringer så til Forsvarsministeriet for at få fat i Bente Sohn. Hun er så hjemmearbejdende i dag, men hun sidder i omstillingen. Esbjerg Kommune har også nogle Sohn. En, der er stillet op til EU-parlamentet. Så får jeg fat i... så ringer jeg til Center for Cybersikkerhed for fat i en, der hedder Tristan. Og han har hørt noget om det her, men den har jo ikke været derovre, vel? Så googler jeg Tristan, og det eneste jeg kan finde her omkring, det er noget med ugeavisen, bla bla bla. Så er der en, der hedder Torgild Sohn, som har stillet op her omkring, og en, der hedder Ole Sohn i Enhedslisten. Der er en, der hedder Sara Nørreris i Enhedslisten i Esbjerg Byråd, som Esbjerg Enhedslisten kender Diana Mose, også Alkvist og så videre. Så spørgsmålet er om, så ringer jeg så til Bendix, fordi det er jo noget med Bente og Britta Bendix, og der stod jo heroppe Bente, ikke også? Så ringer jeg og snakker med hende, hun er meget, meget presset. Jeg tror det var, jeg ved ikke hvem af dem jeg snakkede med, jeg tror det var Britta jeg snakkede med. Hun nævner lige noget med socialt arbejdsmarked og børn og unge, og hun er ekstremt presset og vil sådan set ikke rigtig forstå, at det der er tale om, det er hacking med det hedder industrispionage, og så chikane, resten af det selvfølgelig, og at Esbjerg Kommune har haft falske oplysninger, altså Kurt Jacobsen dømt for bedrageri, og det er årstalsbedrageri, det er dokumentbedrageri, det er økonomisk bedrageri, og jeg tror faktisk, der er en ny sag på ham nu med støtte til museer. Det man kalder måske en hvidvask, altså man får 700.000 fra i øvrigt nogen jeg kender familiært til et museum. Hvis de 700.000 allerede er dækket ind, så kan man jo sådan set dele de 700.000 ud. Altså omplacering af penge, hvidvask. Det kan hun selvfølgelig, jeg kan ikke vide om det er rigtigt sådan det foregår, men det tyder på, at Esbjerg Kommune ikke vil rette ind med de data. Det tyder også på, at den her pakke, der kommer retur, ikke har været nogen steder. Fordi der er ikke noget følgebrev, og jeg har ikke fået en kontakt til forsvaret på den her. Der er ikke nogen, der har ringet til mig, selvom de har min adresse, omkring det her hacking. Jeg er ikke blevet interviewet, og jeg ved, at Esbjerg Kommune kører rundt i ring og ring og ring og ring. Men de skyldige i det her, det kan godt være, at der er nogle byrådspolitikere, der har lavet noget lort, men de rigtig skyldige, det er det her runaway train, der hedder underholdningsbranchen, altså 13 Hours, Susanne Bier, DR, TV2, Paramount. Så jeg vil sige sådan her, svineri, sas.